Velkommen til vores lille film om membranens transportmekanismer. Denne præsentation er lavet af Julie Bak, Ditte Rasmussen og Rasmus Møller. Først vil vi lige snakke om, hvad simpel diffusion er. Diffusion er, når et stof bevæger sig fra en høj koncentration til en lav koncentration igennem membranen. Det kan kun ske, hvis membranen er semipermeabel, som betyder halvgennemtrængelig. Det betyder, at der kun er nogle få stoffer, der kan trænge igennem den. Cellen kan styre nogle transportprocesser gennem membranen, og der findes et par forskellige. Den mest simple slags er den simple diffusion. Når de små upolære molekyler O2 og CO2 bevæger sig gennem membranen, kaldes det altså for den simple diffusion. O2 og CO2 diffunderer helt frit hvor som helst på membranen, fordi de er så små, at de ikke bliver stoppet af membranen, som ellers er polære ud- og indadtil. Polære og upolære stoffer vil nemlig helst ikke blandes. Det har noget med ladningsforskydelsen i molekylet at gøre, altså hvordan elektronerne placerer sig i forhold til atomerne. Når man siger, at et stof er polært, betyder det, at den ene ende af molekylet er positivt ladet, og den anden ende er negativt ladet. H2O eller vand er et godt eksempel på et polært stof. Her er det så oxygenatomet, som er positivt ladet, og de to hydrogenatomer, som er negative. Denne ladningsforskydelse skyldes, at der er en forskel i elektronegativiteten på mellem 1,8 og 0,5. Man siger, at de danner en dipol. Når et stof så er upolært, betyder det, at elektronegativiteten ikke er stor nok til at danne to forskelligt ladede ender. Så hvis det har en elektronegativitet på under 0,5, er stoffet upolært. Selve diffusionen er den proces, hvor molekyler bevæger sig gennem en membran, fordi de hele tiden er i bevægelse. De forsøger at fordele sig jævnt på begge sider af membranen, så der opstår nogenlunde samme koncentration. Jo højere temperatur, jo højere er molekylernes bevægelse. Stoffer diffunderer altid fra en høj koncentration til en lav koncentration, medmindre man snakker om aktiv transport, som vi kommer ind på senere. Denne illustration viser alle de forskellige former for diffusion. Ved den simple diffusion, som man kan se her, ses det tydeligt, hvordan molekylerne ikke behøver nogen form for kanal i membranen for at slippe igennem. Nu vil vi snakke om begrebet osmose, som også kaldes vandsdiffusion. Osmose sker gennem nogle specielle vandkanaler, som vi kalder aquaporia. Den her proces kræver ikke energi, og kanalen kan slippe millioner af vandmolekyler gennem på få sekunder. Måden osmose fungerer på er, at hvis der er en lav koncentration af vand inden i cellens miljø i forhold til det miljø, som er udenfor, så vil der ved hjælp af osmose bevæge sig vandmolekyler på tværs af membranen, så vandkoncentrationen på begge sider af membranen udlignes. I denne sammenhæng snakker man også om det osmotiske tryk. Det osmotiske tryk er det tryk, vand udøver på den semipermeable membran. Så jo større koncentrationsforskel der er på de vandlige opløsninger, som er på hver side af membranen, jo højere tryk udøves der. På billedet kan man se, hvordan det osmotiske tryk har ændret på vandhøjden på den ene side af den halvgennemtrængelige membran. Den er nemlig steget. Da koncentrationen af det ene stof var i en højere koncentration på den ene side end på den anden side, så har vandet søgt over på den side med den høje koncentration af stoffet, og derved udøvet et tryk, der har medført, at vandstanden har steget på den side med den tidligere høje koncentration. Faciliteret diffusion er stort set det samme som osmose, men det er bare andre molekyler, der skal krydse cellemembranen. Faciliteret diffusion sker gennem nogle membranproteiner. Membranproteiner er de grønne, vi kan se her på figuren. Membranproteiner er en slags kanaler, hvor kun bestemte molekyler kan komme igennem. Grunden til, at nogle molekyler kan komme igennem, mens andre ikke kan, er, at der er et ionfilter i kanalen, som man kan se ved vandmolekylerne her på figuren. Når ionerne prøver at komme igennem filteret, bliver de tiltrukket af oxygenatomerne i vandmolekylerne. Og da alle ioner skaber hver sin afstand til oxygenatomen, er det kun ganske bestemte ioner, der kan komme igennem. Membranproteinerne, der gør faciliteret diffusion mulig, kan enten være permanent åbne, som det kan ses, at den er her på tegningen, eller de kan åbnes, når et bestemt stof stimulerer. Aktiv transport er, når stoffer krydser cellemembranen fra lav koncentration til høj koncentration, som det kan ses her på figuren. Denne proces er den eneste diffusionsproces, der kræver energi. Energien kommer fra ATP, som er et meget energirigt molekyle. De fleste kender nok bedre ATP fra fotosyntese og respiration, men det indgår altså også her i cellemembranens transportmekanismer. Jens Christian Skov var en dansk fysiolog og født i 1918. Han arbejdede især med cellemembranen og hvordan transporten ind og ud af cellen fungerer. I 1957 offentliggjorde han hans første artikel, hvor han omtalte den såkaldte natrium-kaliumpumpe. Han vandt Nobelpris i kemi i 1997 for hans opdagelse af pumpen. I løbet af hans liv blev han tildelt mange prestigefyldte titler.
En af dem var i 1986, hvor han blev udnævnt til æresdoktor ved Københavns Universitet. Natrium-kalium-pumpen er en pumpe, der sidder på kanten af neuronerne i nervesystemet. Natrium-kalium-pumpen er med til at opretholde et miljø, hvor der er høj koncentration af natriumioner uden for cellen, det vil sige herude, og en lille koncentration af natriumioner inde i cellen, mens det omvendte gør sig gældende for kalium. Der er altså færre kaliumioner her uden for cellen, end der er inde i cellen. Pumpen pumper 3 natriumioner ud, som er symboliseret ved den her pil, mens den pumper 2 kaliumioner ind her via aktiv transport. Der er tale om aktiv transport, da koncentrationen af natrium er størst uden for cellen, hvor natriumionerne altså bliver pumpet ud, hvilket vil sige fra lav koncentration til høj koncentration, mens kaliumionerne bliver pumpet ind, hvor der også er højest koncentration herinde, altså igen fra lav til høj koncentration. Når der så skal sendes en nerveimpuls afsted, så åbnes natriumionkanalen, og på grund af faciliteret diffusion strømmer der så natrium ind. Det er altså det modsatte af aktiv transport. Samtidig så åbnes kaliumionkanalen, og kalium strømmer ud, igen på grund af faciliteret diffusion. Endocytose er, når en celle optager en partikel med sin membran. Det kan den gøre for at optage noget fremmed materiale og dermed nedbryde det med nogle enzymer. Endocytose af fast materiale kaldes for fagocytose. Det ses her på den venstre side. Og endocytose af væske kaldes for pinocytose, som ses på den højre side. Exocytose er, når cellen så afgiver affaldsproduktet fra den nedbrydende stof, og det kan vi se her, hvordan processen foregår løbende. Processerne hænger tit sammen, og cellen gør det for at kunne optage de nødvendige store polære molekyler, som jo ikke kan komme igennem membranen. Det var vores præsentation af emnet membranens transportmekanismer. Vi håber, I kan forstå det hele, og at I vil vise denne video til folk, som gerne vil lære noget om lige netop det her emne. Hvis I selv hungrer efter mere viden, er der meget information at finde på internettet. Anvend blot diverse søgemaskiner eller hjemmesiden www.bioteknologibogen.dk.